Jeg vil gerne lige prøve at vise, hvordan man kan håndtere tre ligninger med tre ubekendte ved hjælp af matrixnotation, altså ved at skrive dem om på udvidet matrixform. Det har jeg gjort herover. Så ligningssystemet, jeg starter med at se på, det er den her op med 3x plus 2y plus z skal være 10. Så har vi en ny ligning, der hedder 2x plus y er 4, og vi har y plus 2z er lige 8. Og alle de her informationer, det kan vi få flyttet ned på udvidet matrixform. Med at sige, at koefficienterne til x, de ryger ned her. Så det var 3 og 2. Koefficienterne til y, det er så et ettal her og et ettal her. De ryger ned i den anden kolonne. Og koefficienterne til z, de ryger ned i den tredje kolonne. Og når vi ikke har noget, så skriver vi 0. Så langt så godt. Og de her konstanter, der er på højre siden af ligningerne, dem samler vi i den sidste kolonne herover. Så kan vi benytte Gauss elimination til at reducere ligningssystemet her på en måde, sådan at det bliver lettere at arbejde med. Og man kan gøre forskellige ting, men i Gauss elimination er det generelt smart at få lavet nogle ettaller i en kolonne, og når man så først har et ettal, så kan man bruge det til at fjerne de resterende værdier i kolonnen. Og hvis jeg gerne vil lave et ettal heroppe på den første plads, har jeg egentlig to muligheder. Jeg kan enten dele første række med 3, fordi der står et tretal, så kommer der til at stå 3 eller 1 her. Desværre så får jeg nogle brøkker introduceret. Jeg kan også bruge totallet nedenunder her til at trække fra tretallet herop, så får jeg alligevel til at stå 1 her. Og det er det, jeg prøver at gøre her. Så jeg tager række 1, trækker række 2 fra, det er min notation her, og gemmer resultatet i række 1, så får jeg den her række. Så nu har jeg en masse ettaller, det er fint. Så kan vi køre videre og se, jamen, hvordan kan vi forsimple det her. Nu kan jeg bruge ettallet her til at slippe af med alle de tal, der er forskellige fra 0, der står nedenunder. Så række 2, hvis jeg nu trækker 2 gange række 1 fra, så slipper jeg af med totallet her. Og det er det, jeg gør her. Fra række 2 minus 2 gange række 1, gemmer jeg række 2, så får jeg følgende række ud. Så langt, så godt. Og så kan vi se, jamen, hvordan kan vi slippe af med nogle af tallene her. Vi kan måske bruge ettallet hernede til at slippe af med minus 1 herop. Så der kan vi tage række 2 og række 3, lægge sammen og gemme i række 3. Det giver faktisk 0 hele vejen hen, fordi vi har kun forskel på fortegnene her. Så nu har vi fået reduceret vores ligningssystem ganske markant. Så vil jeg gerne have, at der står 1 her i stedet for minus 1, så jeg ganger igennem med minus 1. Så minus række 2 gemmer jeg i række 2. Så får vi det her nede. Og så for at slippe af med alt, hvad der står over det her et tal, der tager jeg række 1 og trækker række 2 fra. Fordi så slipper jeg lige præcis af med et tal her, og så har jeg ligningen, der står tilbage her. Så lad os prøve at se på, hvad vi egentlig kan bruge det her resultat til. Vi kan til dels se, at matricen ikke har fuld rang. Det vil sige, at vi har en række hernede, der kun er nuller. Og det gælder både den første del og den sidste del. Og hvis vi, eller i hvert fald koefficientmatricen, den har ikke fuld rang, så der er kun nuller herhen. Det betyder, at der enten ikke er nogen løsninger overhovedet, eller også er der rigtig mange løsninger, uendelig mange. Og fordi der står et 0 herover, så ender vi i det tilfælde, hvor der er rigtig mange løsninger. Så langt så godt. Og det vi så kan prøve at huske på, jamen den her kolonne svarer til x, den her svarer til y, og den her svarer til z. Så man kan faktisk tage de to første ligninger, så flyt, isolere x på den ene side, og så have z og alt de ting herover til at stå tilbage på højre siden. Og det giver den ligning hernede, med at vi har x lige minus 2 plus z, og for ligning 2, der har vi y lige 8 minus 2z. Og nu var det ret tydeligt at se, at jeg kan vælge en hvilken som helst værdi af z, og så kan jeg bestemme, hvad x og y skal være, og så kan jeg vælge en ny værdi af z, og jeg kan bestemme nogle nye værdier af x og y. Så der er faktisk uendelig mange løsninger til det her ligningssystem. Hver eneste gang jeg vælger en z-værdi, jamen så kan jeg finde de tilhørende x og y-værdier ved at bruge de her ligninger.